Jeg tror, de fleste kan blive enige om, at den digitale eksplosion er en realitet. Print bliver til pixels, og modtagere bliver til deltagere. Og det er i høj grad nye og sociale medier, der er med til at gøre den her udvikling, den raser, kan man sige. Det har store konsekvenser for de traditionelle mediehuse, hvordan en journalist eller en kommunikationsperson i det hele taget agerer på de her nye platforme. Og det er en af årsagerne til, at vi i Seismonaut i samarbejde med Update, Center for Journalistisk Kompetenceudvikling, har begået en lille bog, som vi kalder for Journalistens digitale værktøjskasse. I den her bog der gennemgår vi 10 konkrete, praktiske værktøjer, som lige nu er meget hotte, kan man sige, og hvordan man kan bruge dem i sådan en journalistiske métier. Og det gør vi blandt andet ved at vise en række forskellige cases fra Berlingske, DR, hvordan man arbejder i de her mediehuse med de her nye medier. Nogle cutting edge eksempler, og derefter en række meget, meget konkrete step-for-step introduktioner til at arbejde med Facebook, Twitter, Delicious, Google Docs, Google Maps osv. Alt i alt sådan noget, der er meget, meget konkret enkelt, og noget, som viser, hvordan man kan komme i gang med det enorme journalistiske potentiale, der ligger i anvendelsen af de her medier, og hvordan man kan formidle, kommunikere og samarbejde på nye måder. Og det håber vi, at den her bog vil sætte dig i stand til at gøre.